Eller hun synes, at hun går op i vægt. Kæmper nogle af de titler, som hun efterlader. Og hun trives i spotlightet, Jimmy. Og hun er god til det. Det er hun i hvert fald. Hun sælger varen. Det gør hun. Skulle hun op i vægt, så skal hun jo møde en af de naturslunde eventuelt. Kunne det også være meget fedt at se sådan en dansk opvarmning? Ja, hun er jo til stede herinde i aften, din naturslund. Okay, det vil jeg. Så har vi fået både den regerende mester og udfordreren i ringen til denne aftens sidste kamp. Som det så hedder bør i forbindelse med sådanne titelkampe, så skal vi lige afsunge de to respektive nationalhymner. Og vi starter med den argentinske, som vil blive sunget af Vera Mangiantini. Thank you.
Tid til, at vi skal have afsunget den danske nationalsang. Og til det har vi været så heldige at få en nydelig ung dame i ringen, som nok ikke har arvet sin fars sangstemme. Skal vi ikke give en stor varm hånd til Katja Bredal? Der er et yndigt land. Det står af vores to bokser her i aftenens sidste kamp i Royal Arena, så skal vi have præsenteret vores officials. Vores supervisor hedder Malte Müller Michaelis. Han er fra Tyskland. Det er nogle herrer med det flotte bælte. Vi har nogle sidedommer, der hedder Hendrik Schramm. Han er fra Tyskland. Andreas Stenberg. Han er fra Sverige. Og Jan Christensen. Han er her fra Danmark. Og vores kampleder her i aften er Brahim Ait. Skal vi ikke lige give en hånd, kære publikum? Her i det blå hjørne står titeludfordreren. Hun er 46, det kan man ikke se på hende, og hun bokser i aften sin 65. professionelle kamp. Af de foregående har hun vundet de 53. Hun står her i blåt outfit med en kampvægt på 57 kilo og hvide handsker. Så skal vi ikke bruge vores sidste energi, kære publikum, på at give en varm velkomst til det blå hjørne, Marcela Viana Kuna! Og her i det modsatte ringhjørne står vores tidligere IBF-verdensmester og IBF-kontinentalmester. Hun er her til aftens titelforsvar iført sort tøj med en vægt på 56,9 kilo. I behøver nok ikke nærmere præsentation. I skal lige hjælpe mig med at få den her boksefest startet, fordi I
strategien er klar. Der er ikke nogen tvivl om, hvad de to kompetenter skal gøre for at hive Søren hjem. Acuna skal fremad, hun skal slå Norge med fuld slag. Hun skal slå hårdt, svinge togdødlerne gennem med fuld. Derimod skal komme først, danse rundt om, etablere jabbet. Og sørge for at straffe Argentina, når hun rammer ved siden af. Hun har en tung overhåndshøjre som hendes måske farligste våben. Acuna. God start for Sara. Yeah. Virker fokuseret af Acuna, søger ind under med fuld slag. Jeg finder meget på at læse den anden. Ja, dejlig gap. God afstand. Det er helt store i omgang indtil videre. Det er altså kun 2 minutters omgang, da det er kvindeboksning. Små fine jabs fra Mahfoud. Der er ikke meget i omgangen. Nej, der er ikke, men vi er i gang. Afstanden skulle lige tilpasses, og ja, jeg er personligt en ret kraftig holdning til det med de 2 minutters omgange, jeg har snakket med andre om det før, ved jeg kommenteret med tidligere russelbokser, Vinnie Davina, så det er vi skovgommende og samt det, at rent underholdningsmæssigt, så det var virkelig dejligt til kvinder bokse under samme race som mændene. Det vil sige, at 3 minutters omgang, det vil være langt mere underholdende, og hele den nedbrydningsdel, ja, som sker. Og 12 omgang også. 100%? Ja. Helt klart. Så der kunne jeg virkelig godt tænke mig at se noget ligestilling. Det vil være fedt at se måske de kvindelige bokser gå foran og kræve det. Yeah. Kvindelige MMA-fighter kan sagtens kæmpe under samme regelsæt som mændene. Kvindelige thai-bokser kan også sagtens kæmpe under samme regelsæt. Men i boksning er det 2 minutters omgange. Kortere kampe. Men de står i ringen, og det er sgu det vigtigste. Men jeg giver dig ret. Jeg tror, for en bokser, som er fuldt, vil det passe rigtig godt. Få mere tid at arbejde i. Det bliver lidt sådan en stillingskrig. Så læser indtil videre Acuna. Ganske nemt. Hun tager bare det lille skridt tilbage, når argentineren angriber. Ja, fornuftigt. Og så bliver hun simpelthen for langsom med det. Acuna går arbejde med lige nu, da hun bliver med at sætte den her højre hånd til kroppen op. Og det er et stort setup for at slå overhånden henover. Det er det, hun gør igen og igen i sine kampe. Men hun skal selvfølgelig derind. Der futter hurtigere på hænderne, hun hurtigere fødder. Står højt med fod.
Er det den argentineren gerne vil være? Ja. Og hun viser ikke glimt, hvad der er, hun kan. Acuña. Det er kun en omgang, så der kan ske meget endnu. Og glæder mig til at se endnu mere fra hende derovre. Altså argentineren? Argentineren. Acuña? Ja. Et spørgsmål er, om hun får lov, fordi Sara, hun er rigtig smart. Hun er smart lige nu. Ja. Hun gør det klogt med fod. Hun lever tempoet ud af kampen. Yes. Arbejder stille og roligt bag jabbet, og hver gang Acuña åbner op. Lige skridt tilbage. Halvcirkel ind igen, yeah. Og så start forfra. Yeah. Og det tænker jeg kan blive rigtig frustrerende for den tid. Jeg skal også lige nævne, at hun var jo i Danmark dengang. Den der Carvajal forsvarede sin VM-titel mod Sara Fugl. Hvor hun var fuldt vandt kampen, og der så hun, og kun jeg så altså, var fuldt fra ringhjørnet. Så hun har selvfølgelig god viden om, hvad hun har gået ind til. Det giver mig en øjehånd fra mig fuldt. Dejligt det her hurtigt ind ud benarbejde. Lille vinkelskift, og så med fødderne, så slog den lige ned igennem midten. Så fanger Acuña, låser hende op. I stedet for den stående og æderslagende. Lidt mere bund i jabbet måske. I stedet for bare prik med det. Ja. Strategisk kamp, og det er klart, at hvis argentineren får lov til at vinde og får gennemtruffet hendes strategi, så bliver det måske mere underholdende at se, hvad det er i kamp. Så kommer der til at blive givet og taget. Men det er altså ikke den kamp, der nødvendigvis er til Mafuts fordel. Hun skal ind og ramme og flytte sig og starte forfra. Hold tempoet lavt, gør det nemt. Ja. Nu handler boksning jo også om at ramme din modstander og undgå at blive ramt. Fjerde omgang. Er det mere intenst for Mafut? Er lidt mere vilje bag jabbet? Men kunne jeg blive nødt til at presse? Var fuldt tilbage. Her så vi glimt af højre hånden. Jeg blev nødt til at sætte det op bag jabbet. Jeg blev nødt til at drive mig fuldt tilbage. Jeg er klog med sådan en parader.
fanger meget med fuld jab med højre hånd. Teknisk er hun dygtig, Acuña. Fanger utrolig mange slag i sine parader. Hun er snu, står lige på fødderne. Og så ser vi glimt af den her højre hånd. Og så kan det godt være, at den ikke er lige så farlig, som den var for nogle år siden. Nej, men det er stadig sejt at få lov til at styre kampen. Og det er også værd at sige, at det var 3 år siden, der slog Acuña netop sammen med Brenda Carvajal. Undskyld. Tidligere gerne var det. Og vundet over et væld af de bedste kvindelige boksere. Acuña. Det var tilbage i 16 moment over Carvajal. En lidt tættere omgang, men stadigvæk en Mahfoud, der styrer begivenheden bag jabbet. Og så længe hun undgår den her højre hånd, så burde det være en kamp, hun kan bokse hjem. Men det vigtige er, at hun holder tempoet ud af kampen. Ja. Det kan godt være, det lyder kedeligt og alt det her, men det er jo en af måderne at vinde på. Fokuseret, skarp. Og det er tydeligt at se på Mahfoud, at hendes nye trænerteam fungerer. Jeg er ikke så glad for, at Anna, hun er inde og slår den højre til kroppen. Så retter hun sig helt op på vej tilbage. Ja, det er jo ofte sådan med meget hurtige bokser, at de kan slippe afsted med egentlig tekniske fejl, men det kan de gøre, fordi de er så hurtige. Mm. Og man kan sige, jamen hvis ikke hun bliver straffet for det, fordi hun er hurtig nok til at slippe afsted, så er det jo fint nok. Udfordringen er selvfølgelig bare, hvis nogen i dag er hurtig nok til at fange hende, når hun står der med hende i vejret. Dejlig jam. Ja, kontraboxing fra Mahfoud. Lige ind og prikke. Sidder godt. Og alt er bag benarbejdet. Det halve skal ind og ud. Finterne nede i fødderne. Og hun prøver at kunne jeg. Prøver at komme dybt ned i benene på at rulle sig ind. Mahfoud er klog, flytter sig nemt. Og det er Mahfoud, der skruer tempoet op, men uden at falde ind, ligesom jeg har set tidligere i aften. Vi går ikke de her, hvad skal vi sige, nybegynderfejl ved at vælte fremad. Overkommitter ikke, forivrer sig ikke. Så har vi den service, at man læser scoren op efter 4. omgang. Og her har alle dommerne Sara foran med 40-36. Ja, det er jo ikke en helt stor spektakulær boksning, men det virker, og hun vinder, som vi kan høre altså. Og det er tydeligt at se, om hun er fokuseret, koncentreret. Ja. Og nu derefter følger strategien, yes. Og det er en vigtig evne at have. Seconds out.
6. omgang. Så stille og roligt lidt tættere på argentineren, uden at vælte ind. Alt foregår bag jabet. Hele tiden er hun på en arms rækkevidde. Og lige smart. Og så er der plads til højre hånd. Glimrende højre hånd ned gennem midten. To gange i træk. Det ser meget simpelt ud. Men det er effektivt. Og hun sørger fuldstændig for at annullere Acuñas angreb. Ja. Boksebar bevarer sit power gennem alle omgangene. Acuña. En af hendes allerbedste sejre var tilbage i 2016, hvor hun knockoutede sin rival Jessica Marcos på knockout. I 10. og sidste omgang, et enkelt hug med højre hånd. Så er det ned og ud. Hun virker fattet, rolig, og hun bliver nødt til at ændre noget, hun skal vinde denne kamp. Ja, det skal hun. 7. omgang. Glimrende jab, og i det er kun jeg så ind under jabbet, går bare et halvt skridt tilbage, og så starter hun forfra. Hun slår kun i slagen, kan ramme. Læg mærke til Acuña, og smager med sin høje handske. Drejer den lige ind på den anden side af ansigtet, og fanger jabbet, fanger overhånden. Hun læser Sara. Og hun er stadigvæk ikke hurtigt nok til at fange hende, og hun læser de fleste angrebene, der kommer. Hun er snu af faren. Hun skulle prøve at få sit hook med.
sejre. 1-2-1. Uffe, den her bare skal hun tættere på. Jeg tror, det er grunden til, at hun lader være med det. Det går vel også ikke det seneste par kampe, lidt værre. Hun har gået tættere på sin modstander, slået flere kombinationer, ja. Men de har også gået, hun har blottet sig selv med. Jeg tror, hun tager simpelthen ikke chancen mod Acuña. Det er der heller ingen grund til. Frisk prøver at komme ind bag jabbet, står til kroppen. Så med de lige slag, så hun er længst muligt væk fra Acuña. Hun har mest mulig tid til at flytte sig, når kontrahøjeren kommer flyvende. Hun har altså et glimrende venstre hook. Acuña. Det er simpelthen bare for langt ind. Her ser vi lidt af det. Nemt. For Mahfoud at undgå. Et skridt tilbage ud til siden. Og ind igen og starte forfra med jabbet. Oj, der var højre hånden, så blev der byttet fra Sara. Det var lige så sveden sprøjtet ud. Kamp til Köln, den her åbne scoring, som de undervejs fortæller, hvad scoren er. Alle omgangen til Mahfoud hos alle tre dommer. Der er vist ikke nogen her, der er i tvivl om, hvem står hun. Men super cool, at man kan gøre det, eller gøre det. Men vi er ikke i tvivl om, hvem der føder den her kamp. Ej, det er ikke sådan, at vi tætte af dem. Næst sidste omgang. Så glimtet af den argentinske håndmad. Også virkelig, at hun slår den, ikke? Altså, den bliver trukket hele vejen fra Buenos Aires. Hun lægger alt sin kropsvægt ind i slaget, men det gør det selvfølgelig også tungt og langsomt. Fine, små defensive detaljer fra Acuña. Bruger albuerne til at parere kropslagene. Handskerne til at parere stenen til hovedet. Hun bliver ramt, og hun bliver sjældent ramt rent.
det er yderst fornuftigt, modent, Emma Foot. Og jeg viser også, hun kan stå i dobbeltbrædderne. Du kan dybt ned i benene, de stående stærkt. Det er altså den nemmeste løsning for hende. Og en god højre hånd kontra for Mahfoud. Når hun styrer den stensikker hjem, så... Men hun skal også ros af Cunha, 46 år. Hun prøver stadig, hun bliver ved med at prøve at føre højrehånden af. Men det er svært, når man har så meget langsommere på hænder og fødder. Hun har aldrig været den hurtigste, det var aldrig det, der var hans force. På toppen, hun var den lynhurtige bokser. Det har været det, hun var bundet solid. God defensiv. Kom fremad og slog hårdt. Og ringen fri, stikken tag. Publikum, det her det er 10. og sidste omgang. Skal vi lige have brændt noget energi, altså I kan høre, så snart jeg hører jer derude. 10. og sidste omgang. Igen fint læs. Det bliver for simpelt for argentineren. Dykker ned, vælter fremad. Fødderne er for langsomme. Der er for langt hen. Jabbet er for langsomt til at lukke afstanden. Hun prøver. Hele tiden er hun fuldt fokuseret under fod. Ingen fjollerier. Ingen glip i koncentration. Holder sig til gameplanen. Og har gjort det rigtig simpelt for sig selv. Ja, man kan sige, at måske har hun gjort kampen mindre seværdig for os andre, men hun gør det rigtigt. Altså, det er næsten risikofrit i den her kamp for Mahfoud. Bokser bag et stort overblik. Jo, men det jeg synes, sådan noget synes jeg er fascinerende, at man altså går ind, ram din modstander og undgår at blive ramt. Det er sjældent, vi ser det. Vi har også haft spænding i nogle af de andre kampe. Her fik vi den rene, fine, tekniske boksning. Ja. Den klassiske, danske bokseskole. ABC. Oprejst ind bag jabbet, ud igen, og det virker. Ja. Du skal rose mig fuldt. Nu sagde det ikke mange skridt forkert i den ring i aften. Det gjorde det ikke. Det gjorde man altså ikke.
Og så vil jeg høfligt lige anmode om et stort bifald op i ringen til de tordenboksere. Vi skal have fundet en vinder af denne aftenens sidste kamp, og ligeledes aftenens titelkamp om VBC's Silver Featherweight titel. Hendrik Schramm har scoren 190. Andreas Stenberg har scoren 190. Og Jan Christensen har scoren 190. Vinder og stadig VBC Silver Featherweight mester i det røde hjørne, Sara Mafu! Tillykke med sejren. Hun var svær at lukke op. Hun var meget svær, og jeg følte, når jeg prøvede at gå ind til hende, så blev det lidt mere på hendes præmisser, så jeg tænkte, boks heller klogt og sikkert, og hive sejren sikkert hjem. I det simple lå også det smukke. Du boksede super simpelt bag jabbet, hurtigt benarbejde og pillede ind fra hinanden. Var det svært at holde fokus så koncentreret gennem alle 10 omgange? Nej, det er noget, jeg har trænet på, det her med at holde fokus og aflæse min modstander og kun reagere på det, der kommer. Og det synes jeg, at jeg gør helt perfekt i den her kamp. Og det er også det, du kender mig bedst for, det er kontraboksningen jo. Og jeg synes, det er fedt at kunne skifte mellem de to stil, alt efter hvilken modstander jeg møder. Så jeg synes, jeg er glad og tilfreds. Meget imponerende boksning. Hvad skal der ske herfra? Ja, hvad skal der ske? Den næste dato er 13. januar, og så må vi jo se, hvad Bettina finder på. Hun plejer at finde på noget godt jo, så må den ikke også, hun gør det. Skal der mere bling? Altid mere bling. Kan man få for meget? Nej, ikke af dem her. Stort tillykke. Tusind tak, Tue.